Hej alle sammen. Hvor er det herligt at stå her lige nu. Hvor er det dejligt at se jer alle sammen. Jeg hedder André Jytte, og jeg er formand for Kultur- og Fritidsudvalget. Det vil sige, at jeg er politiker, så jeg er en af dem, der sammen med resten af byrådet og borgmesteren er med til at bestemme, hvad der skal foregå her i Grimme. Men i dag, der er min opgave at guide jer igennem koncertprogrammet. Det er jo sådan, at vi hver år holder koncert for Greves børn og unge. Men i år gør vi noget andet, end vi plejer. Vi har arbejdet sammen på kryds og tværs, så koncerten i dag er planlagt af Greves børn og unge til alle jer børn og unge. Jeg glæder mig til, at vi næste times tid skal synge og danse sammen. Ved I, hvad så meningen den hedder? Den hedder en vuvuzela. Og instrumentet, det lærte vi at kende ved fodbold-VM i Sydafrika, hvor publikum spillede på den, og den larmede helt vildt. Så jeg skal bruge to børn, som kunne tænke sig at komme op og prøve at spille på sådan en. Kan jeg få to børn op? To børn, der sidder to derovre, kom! Her kommer to friske, og det er Sørmen, Lara og Johnny, kan jeg se. Dem kender jeg. Men værsgo! Ved I hvad? I skal prøve på at se, om I kan spille på sådan en. I skal lave sådan nogle pruttelyde. Sådan. Kan I prøve en gang? Ja, sådan, sådan. Det er godt. Og den der officielle VM-sang, det er derovre, det betyder noget helt særligt for mig, fordi den Waka Waka, som den hedder, den har jeg danset rigtig mange gange sammen med mit barnbarn. Så nu skal vi danse Waka Waka sammen. Og det er sådan noget med sving med hofterne, og to gange der, og to gange op i luften. Så er I klar til at Waka Waka sammen med mig? Godt. Er I klar? Godt. Thank you.
gang til den musiske skoles børnekor. Skal vi give dem en hånd igen? Jeg har set Løvernes Konge rigtig mange gange, hvor den unge løve Simba leger med sine to gode venner, Timon og Pumba, ude på savannen. Så den næste sang er jeg sikker på, at I også kender. Den hedder nemlig Hakuna Matata. Kender I den? Godt. Hakuna Matata, det er swahili og betyder ingen bekymringer eller intet problem. Så husk det, Hakuna Matata, ingen bekymringer, intet problem. Og det er også, hvad der er så dejligt ved jer børn. I griber dagen, I er spontane, og det er lige, hvad vi skal her og nu. Så i dag er måden nemlig alt, næsten alt. Ja. Så dans lige, når jeg har lyst, syng lige, når jeg har lyst, og grin, klap, højt lige, når jeg har lyst. Så Hakuna Matata, op og stå, og lad os synge og danse, så tager det lettere. Er I klar? Godt. Hakuna Matata, er det det dårligste ord? Hakuna Matata, klogere end du tror. Så tag det roligt, det er det bedste på jord.
Det næste nummer, det er meget spændingsfyldt, så man får lyst til at tænde lys. Og i gamle dage, der brugte vi lightere og svarede til musikken. Men i dag, der kan vi bruge lommelygten på mobilen. Så hvis I har lyst, og I vil låne fars mors mobil, så kan I være med til det her næste nummer. Som nu bliver et, som vi sikkert kender, det hedder nemlig Perfect. Oh,
der var nogen, der kunne danse, så var det Michael Jackson. Jeg synes nu altså også, vores dansere her gjorde det rigtig godt. Michael Jackson havde en helt bestemt måde at bevæge sig på, og det hedder moonwalk, og betyder månegang. Jeg har forsøgt at moonwalke, men det gik ikke så godt. Så nu skal I høre en masse lækker og forskellig musik. Så læn jer tilbage og se, om I får nogle billeder frem i hovedet, som I kender. Og nu det. Thank you.
Thank you.
Ja, man bliver da helt glad i hovedet af alt det her musik. For har den sidste times tid været en helt eventyrlig rejse sammen med jer? Jeg håber, I har haft det rigtig sjovt, fordi det har jeg. Nu vil jeg gerne bede alle de medvirkende om at komme herud foran på scenen. Og det vil sige, det er dansere, det er guitarer, det er stunt. Det er alle, der har været med til at stille jer hernede foran på scenen. Så vil jeg sige en kæmpe stor tak til den musiske skole, ungdomsskolen og Krop og Hop for en bravende god koncert. Skal vi ikke give dem en hånd? Champagne. Kom rigtig godt hjem og på gensyn næste år.